Hi, Mathematik! Så, yes! Velkommen til Hej Matematik TV. Jeg hedder Søren. Og jeg hedder Nikolaj. Og tilsammen er vi Hej Matematik. Ja, jo. Synes det er kæk? Det ved jeg ikke. Nogle gange så synes jeg også bare, at jeg ligesom er nødt til at være det, fordi at du sidder og så skal jeg ligesom skubbe den i gang. Du har ikke sagt noget endnu. Nej, men du sidder alligevel. Du er ikke sådan rigtig koncentreret, når vi ligesom skal være på. Men det er klart. Det skal lige siges, at Nicolaj er 16 år yngre end jeg er, og har ikke, hvad skal man sige, været så meget i branchen, som jeg har. Det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Uden at blive sur. Kan man ikke? Jo, det kan man. Men altså, er det noget generelt? Altså, nej. Men det er bare, jeg skal hele tiden huske på, at når jeg siger selvfølgeligheder, så skal jeg tænke over, at det ved du ikke. Fordi du ikke kender så meget til det, som jeg gør. Nej, det er måske rigtigt. Men jeg tror, i hvert fald, en ting, du i hvert fald kan lide, det er i hvert fald at være lidt mere på. Nej? Hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg lidt irriteret over, at du kommer i gråt jakkesæt. Når vi hele tiden har haft sort jakkesæt i Heimatmatik. Det er ligesom, det var noget, vi har aftalt fra starten. At det var sådan. En ting. Vi har aldrig aftalt det. Vi har aldrig aftalt, at det gør vi bare. Og for det andet, så er du simpelthen nødt til at udvikle dig. Altså, det går ikke at leve i fortid, fordi det var et fedt coverbillede. Ja. Og det var det. Så er du nødt til at udvikle dig. Du ser ikke Anne Linnet nogensinde med et sammensat tøj. Eller mange andre. Man fornyer sig, og det kan godt være... jamen, det er også... det er så irriterende, fordi jeg skal hele tiden tænke tilbage til, at det ved du ikke. Men sådan er det. Men man kan ikke bare sige, at sådan var det. Nej. Sådan var det ikke. Sådan er det nu i fremtiden. Sådan er det i fremtiden. Det er sådan, man er nødt til at tænke. Og det tror jeg måske er nok lige noget, du skal skrive bag øret. Okay? Så når du går i seng i aften, så tænk lige på de ting, jeg sidder og siger til dig nu. Fordi hvis du vil ordentligt ind i showbiz... Nå, men, altså, det er også bare, altså, det er fint nok med udvikling. Jamen, det er men, det. Men, jeg men, har arbejdet men, i Aqua men... i mange år. Og vi stod jo ikke i det samme tøj og spillede altid. Nej, men du må godt sige det så, altså... Jeg kommer her, tror jamen, bare... Jamen, vi har ikke aftalt, at vi skal... Vi har aftalt, at vi skal se pæne ud. Ja. Det er noget andet. Så det det gider vi ikke at spille andre folks tid på. Det tager vi bag sig. Vi ser noget fjernsyn. Kom her. En kaffe te, oh yeah. Min hånd flætter ind i din. Jeg siger du er min, oh yeah. Stor by, tæt trafik, sidder fast i dit blik, oh yeah, oh yeah. Dit smil trænger ind i mig, flammerne bevæger sig. Total tilfældighed, du og jeg.
total tilfældighed. Afsted på kærlighed. Uh-oh.